Velkommen til gruppe 5 og vores lille mødelokale. Vi vil i dag lige give 5 gode råd til, hvordan vi har fået vores innovationsproces til at være på højt niveau og holde et rigtig godt sammenhold i vores gruppe. De 5 gode råd går egentlig på, at vi synes, at det vigtigste i vores gruppe har været, at vi har minimeret negative holdninger i starten. Og vi derfor har været ekstremt produktive, fordi alle har kunne komme med sine idéer og kaste en bold op i luften, og sådan den glæder os andre at bygge lidt videre på. Så nummer 2, det er, at vi skal huske det gode humør. Og det har vi lagt meget vægt på, altid at være positiv og have det sjovt, mens vi laver det her, fordi man er her for at udvikle sig, for at få ny læring, og det kan lige så godt foregå på en sjov måde, som at være sur på hinanden, fordi man ikke er enige. Så synes vi, en solid brainstorm er rigtig vigtigt også, og det er for at få så mange idéer på tavlen som overhovedet muligt, så man kan udvikle på, og så lige så roligt bygge sit slut på fra. Så har vi sagt, at man ikke skal udvælge en idé for tidligt, for ligesom at have nogle flere idéer at løbe på, så man kan finde det bedst mulige produkt og ligesom ramme en bred kreds inden for det, man nu vælger. Og sidst så har vi skrevet, at vi skal give plads til alle, og det er simpelthen for at sørge for, at alle får et ord indført, og der er ikke nogen, der sidder og føler sig lidt udenfor eller sådan noget. Og ellers så bare hygge med hinanden. Det er snart sjovt.